kommer fra. Hvis på, den ikke bliver for lang. Ja. Nej, nej. Du skal også huske at have den anden vej, skal. Og så den anden vej. Ja. Må den ikke blive for lang? Ja. Det er svært, at han har løftet hovedet, kan man ikke sidde på. Nej, jeg ved det godt. Så ryger ryggen. Ja, så ryger ryggen. Ja. Men det er balancen igen, ikke? Hvis på, at du ikke tager man indvendig, når du laver en halv parade, Line. Ja, men det var på grund af, at jeg skulle få en ja. Det er derfor, han ryger op med hovedet. Det er, når du kommer til at tage den indvendige der. Ja.